Hej, i dag vil jeg ikke lave så meget med at spise, men jeg har legnet nogle af mine fingerboard op, fordi at, som sagt, så fingerboard også en lille smule, og jeg laver også selv board. Michael har lært mig det, ham der hedder Silly ting. Og han har lært mig at lave fingerboard og mold og det hele. Så nu kan I se lidt af min board, og ja, de koster mellem 100 og 120 kroner, de fleste af dem. Og jeg har også hjul og trucks, hvis der er nogen, der siger, at jeg vil gerne have complete board. Og det er cool at have hjul, dem alle sammen, så fedt over. Her er der bare almindelige blanke board, dem, hvis der er nogen, der vil have et, så de selv kan sætte graphic på. Fed leg, jeg ved ikke, hvad det er for et mønster. Sebastian, for det er faktisk det min YouTube channel hedder, bare Mr. Sebastian, men Sebastian står der også. Så står der holdbar og en god fed lak, så den skinner godt. Den er fed, den her. Killer Kitty. Også god lak. Jeg har brugt den en lille smule, så den har lidt ridser. Men hvis der er nogen, der synes, den er fed, så kan den få den for penge. It's a man. Det er også en af de fede board, jeg også bruger. Foregrunder. Det er et hjemmelavet longboard med kicks. Har ikke fået sat rocks på, skruet hullerne, men det kan bare laves der. Skipper Scry. Også nok er god der. Et rødt board. Også rigtig god der. Så har jeg fået lavet et nyt splitplejer. Jeg har ikke fået givet noget like endnu, men hvis det er, så kan jeg bare lige bede om det. Og et lyserødt lyn. Også fed leg. Og et skelet, der æder en fjerse. Så det var min board, og hvis det er I synes det er interessant, så bare skriv og tommel op, og subscribe, hvis det er. Fedt. Bare I kan skrive om, når jeg kunne måske lave næste gang, måske æde eller lidt fingerboard, men skriv.